nu er en 1-0 sejr i dag. Ja. Hvordan oplevede du kampen ned for dit mål? Jamen, jeg synes, det var en svær kamp på en meget svær bane. Så det var lidt en rodet kamp. Men jeg synes egentlig, vi løser det okay og får skabt nogle fine chancer egentlig også. Sagtens skal score et mål mere. Hvordan var det for dig, forskellen på de to halvleje at spille med vinden i ryggen og med vinden mod? Det var en del sværere i modvinden, fordi du kan ikke bare slå en lang bold, så kom den tilbage igen. Så du er nødt til ligesom, det var teknisk meget sværere, og det var også nemmere for Midtjylland ligesom at lægge et ordentligt pres på os. Og så kunne jeg ikke være lige så offensiv, som jeg egentlig gerne ville, men det lykkedes egentlig fint alligevel. Det virker som om, at du så slog du bare lidt korte, flade afleveringer i stedet for i opspillet, i stedet for at slå den lange. Ja, jeg prøvede holde den så flat som muligt, men også stadig ikke nogen gange prøve at variere den lidt og spille lidt længere. Men ja, jeg synes det lykkedes okay. Og hvad betyder det for dig at holde et clean sheet i dag? Ja, det er dejligt, især når vi så vinder 1-0. Det er fandme en fed følelse. Og hvad snakkede I om i pausen? Fordi I... Det er som om, vi fandt lidt mere skarphed i det offensiv frem i anden halvleg. Ja, vi snakker om, at vi egentlig skulle være lidt mere direkte. Vi havde haft bolden rigtig meget i første halvleg, men vi havde ikke spillet så meget direkte og bare holdt den lidt mere for os. Så vi prøvede at køre den mere direkte og mere mod mål. Og det synes jeg egentlig også lykkedes meget fint. Fedt. Tillykke med den måde. Tak for det.